lige have bukserne igen. Og vi skal nu se Amanda lave en koldbøtte. 3, 2, 1. Woo! Så må du gerne stoppe. Stop, Nana! Nana, stop. Skal du også lige have baglæns med, eller hvad? Så laver jeg en baglæns. Ja, så tager vi Runes baglæns. Baglæns. 1, 2, 3. Woo! Okay, jeg skal lige se, om jeg kan lave en baglæns. Du skal bare overgive armene. Ja, jeg tror heller ikke. Prøv lige at gøre det igen. Prøv lige at gøre det igen, Amanda. Gør det lige igen. Hvordan? Nej, sådan... 1, 2, 3. Det hjalp mig jo ikke. Ej, Rej, det er ikke sjovt. Det er